essensen af den her uddannelse er, at mennesker har følelser, og at følelser er der af en årsag. De forsøger at fortælle os noget. Altså jeg har oplevet, at når jeg er i kontakt med mine følelser, så kan jeg bedre tage ansvar for de handlinger, jeg også gør, og det bliver bedre handlinger. Det bliver bedre beslutninger, dem jeg træffer. Virksomheder, store virksomheder, vi står alle sammen og skal hyre de samme kandidater fra de samme uddannelsesorganisationer. Så det her med at adskille sig, som hvad gør en god organisation i forhold til en mindre god organisation, det er jo enormt meget på, hvordan samarbejder vi, hvad er det for nogle relationer, vi har, hvad er kvaliteten af de relationer. Vi har en generation coming up, som er opdraget ind i en anden måde at være i deres følelser på, og det skal vi som arbejdsgiver håndtere, hvis vi skal have det bedst mulige ud af den generation, der kommer, men egentlig også det bedste ud af den generation, vi allerede har. Vi er både arbejdsgange, organisation og magtforhold og følelser. Det er en samlet pakke, så hvis vi ligesom bare ekskluderer den der ene del og siger, at det snakker vi ikke om, jamen så misser man bare en hel masse viden om, hvad er det, der er på spil, og så kan man ikke løse problemerne. Jeg har virkelig haft mulighed for at kunne prøve metoden af, og kunne afprøve nogle af de her greb i forhold til, hvordan fungerer de egentlig. Og er simpelthen blevet så positivt overrasket over, hvordan det rigtige spørgsmål på det rigtige tidspunkt kan gøre en verden til forskel i forhold til, at du får åbnet op for noget helt andet, end du gør, når du bare giver gode råd eller forsøger at finde en løsning. Der har i hvert fald været situationer, hvor det har stået enormt klart, at noget af den teori, vi har snakket om, og nogle af de øvelser, vi har lavet, hvor jeg har kunne se dem nærmest en til en udspille sig i organisationen. Og det er jo på en eller anden måde virkelig, hvad kan man sige, kraftfuldt, fordi så kan man virkelig se, okay, her der er et eller andet på spil, og det giver en konkret mulighed for at reelt set i talesætte og forstå det på en anden måde, og måske agere på en anden måde, man har ville gjort ellers. Og der er Leading Emotions bare en uddannelse, der er virkelig god til sådan at gribe fat om, okay, hvad handler det her i virkeligheden om?